Hej, sagde drengepiger, til han der Renner Mixer. Og kør den her. Ja. Det var meningen, jeg skulle have optaget på EverPvP. Men det blev ikke til noget, fordi jeg har crappy internet. Det er faktisk i samme video som denne her, men det har jeg bare klippet fra. Men altså, videoen bliver gemt, så hvis I vil se, hvor det var fuldstændig fail og fucked up meget, så skriv det i kommentaren, så uploader jeg. Så vil jeg gerne snakke lidt om min mikrofon. Jeg har opdaget, at i nogle af mine videoer, der er der sådan crap-agtig underlig lyd. Jeg har søgt lidt på det og fandt ud af, at det kunne have været noget at gøre med frekvensen. At der er to frekvenser, der går ind over hinanden og irriterer mikrofonen eller sådan noget. Og så fandt jeg faktisk ud af, at det kunne være måske fordi, at mikrofonen stod ved siden af min oplader. I må gerne skrive, hvis det kan være det. Eller kom med jeres forslag på, hvad det kan være. Men, og jeg opdagede nemlig, at hvis det var, jeg slukkede for opladeren og lavede en lydtest, så var der ikke noget. Jeg troede, der var noget, men det var bare en, der rodede rundt inde i stuen og senere hen ude i køkkenet, efter jeg havde slukket den. Så lige nu, der står den herovre, derovre, i stedet for at den står herovre, hvor min oplader ligger. Eller den ligger der så ikke endnu, fordi jeg helst, hvis det er det, som jeg regner med det er, så vil jeg gerne have opladeren så langt væk fra mikrofonen som muligt. Men hvis der så stadig er den der underlige lyd, så må jeg virkelig undskylde, så ved jeg ikke, hvad jeg kan ved det. Så kan I eventuelt skrive jeres forslag til, hvad jeg kan gøre ved det, om det er mikrofonen, hvad der er. Hvad det hedder. Ellers, i så fald, hvis der er, den stadig er der, så må jeg altså lige bære over med det, fordi at jeg har ikke mulighed for lige hurtigt bare gå ud og købe en ny mikrofon. Nej, det har jeg ikke. Men og på den anden side gider jeg heller ikke bruge den gamle, fordi den optager virkelig lidt for meget lyd, synes jeg. Altså sådan, det er virkelig, hvis jeg sidder, det står foran, lige ved siden af computeren, så kan man høre, at jeg står og hopper sådan her. Jeg ved ikke, om man kan høre det, men det tror jeg godt, man kan. Og ja, den står lige op over musen i mikrofonen. Og jeg har egentlig gjort det med vilje, fordi jeg kan godt lide, når jeg sidder og ser en Minecraft-video eller bare en video, at man kan høre, at det bliver klikket på musen. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes det er behageligt, og det er dejligt afslappende af en eller anden grund. Og se, nu bliver det her ligesom en anden video. Render bare rundt og derper agtig eller noget. Ja. Hakker vi et kul. Det er rart, og shit. Gør det brav. Eller bare bump. Nej, det var ikke mig, der padder til mikrofonen, fordi nu skal I se noget sejt. Prøv at se her. Det er noget, min mus kan. I kan gå ind og se den video, der hvor jeg unboxer min mus. Den her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan huske at lægge et link til den i beskrivelsen. Og hvis jeg husker det, så vil du nok også kunne komme til at trykke på skærmen lige nu for at se den. Og nu forsvandt den igen. Det er monster mærkeligt at sætte og sige sådan noget, hvis det er, man nu glemmer det. Eller sådan noget. Og en sort kanin. Ej, hvor du er. Den kan flyve. Jeg skruer lige lidt op for lyden her. Sådan. Så kan jeg høre lidt igen. Lige før kunne jeg ikke høre in-game lyden. Hvor fanden? Hey, din wizard, mand. Ej, oh my god. Prøv lige at se, hvor du fik mig til, din lortekanin. Ej, det der bjerg der, det skal fandme da være vores sommerhus. Og der er birch. Forest Tower, oh nice.
Og der er meget dejligt, at det her dolerite og granit er der noget andesite. Så det og hvad? Græsset. Hvad fuck sker der for græsset? Se det ikke? Jeg synes, det ser anderledes ud. Og de her sugarcane, så er den friske. Nej, sådan der. De her sugarcane, som tager lige med. Bare sådan. Og der får her, ved hvad? Screw it. Lorte får. Åh ja, det har jeg helt glemt. Der er en grund til faktisk at have en forfarm nu. For ikke kun uld, for at smadre. Hvilket er mega fucking dejligt. Hvad, jeg skal have noget lammekød. Eller bare kød, forkød. Fuck af OCD. OCD 3, mand. Blev nødt til at fælde det, jeg kan ikke have det. Sådan en flyvende træ, der var sådan, ah, gå væk. Agtigt. Okay, nu kan jeg så sjovt nok, jo det kan jeg godt, jeg bor det her over det, jeg tror faktisk at spawn. Vent, kan man stadig smadre dem med svært, eller? Kan man åbenbart. Jeg har sat et skilt ved spawn, nej jeg tror, det er det ikke spawn egentlig, jeg tror faktisk at spawn ude på en lille by. Hvad fuck var der der? Ja, heroppe spawnede jeg, tror jeg. Jeg har i hvert fald skrevet, ja her. Så har jeg skrevet spawn, og det er fordi jeg spawnede ikke lige nøjagtigt. Jo, jeg tror faktisk jeg spawnede lige nøjagtigt på den blok der. Nu vil jeg ikke smadre den. Hey, jeg har lige fået en idé. Okay, 2 sekunder. Ja, så er jeg tilbage. Det var lige, jeg fik lige en besked, eller, ja, jeg skal flytte nu. Hej, tak. Jeg skal flytte nogle fliser her klokken 4. Og overvejer faktisk lidt at lave en lang episode. Sådan, så jeg bare slutter, når klokken er 4:15. Oh, ice crack. Vent, hvor fanden er jeg nu gået hen? Og ved du hvad, vi tager lige det sugarcane herover. Kom, fint. Der er en ko her. Og der, wow, så er der får lige ved siden af fucking spawn. Hvad sker der? Okay, nu skal jeg lige tjekke noget. Ja. Jeg skulle lige tjekke, om jeg havde sat lyden på igen. Ellers ville det være lidt underligt. Sidder jeg faktisk bogstaveligt talt og snakker til mig selv. Lige nu sidder jeg og snakker lidt aktivt ud i fremtiden. Ud til jer seere, eller ud til dig seere, der ser med. Ah ja. What the fuck, har jeg ikke fået det achievement endnu? Så er der faktisk også lige en ting jeg overvejer, som jeg ville have gjort med den anden. Det var sæt scoreboarder objectives op, sådan så man kan se. Hvis jeg trykker tab, eller det er så ikke tab ved mig, det er min ene museknap. Så kunne man se, hvor mange gange jeg er død. Og, det lyner, tordner. Og hvis det var, så kunne man se over hjørnet her, mine kills. Jeg skal godt nok åbne for lagen og sætte snyd til. Men jeg håber, I stoler nok på mig til, at I ved, at jeg ikke vil snyde ud over lige at sætte det der scoreboard op. Regner med at gøre det. Jeg ved ikke, om jeg vil gøre det on cam. Egentlig kunne jeg godt gøre det on cam, så kunne I lige se,
agtig en dansk tutorial på, hvordan man gør. Eller noget. Og jeg vil faktisk gerne lige bygge tag der tag på huset. Jeg synes bare lige, at jeg er lidt crap ind her. Okay, hvad gider vi glo på? Den er tak. Lad det ikke tag, det er egentlig bare loft. Og så kommer der, jeg har stadig ikke fundet design til tag endnu. Jeg har simpelthen ikke kunne finde på noget. Jeg har tænkt lidt på Dorite, men jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Jeg tror, det er sådan, man udtaler det. Men så stadigvæk ikke, fordi du kan ikke lave stairs af dem. Og hvis jeg skal lave slabs ud af dem, så skal jeg bruge en falling sand command ned på nogle fenser. Det ville være snyd. Så det har jeg sådan set heller ikke lyst til. Jeg kan ikke lige huske, hvad videoen hedder, men jeg har set en video med, at du kan lave alle blokke om til slabs, hvis det er, at du bruger falling sand command, og jeg skal bruge en pickaxe, fordi mit OCD kan ikke klare det der. Bare sådan, eller OCD, wow. Jeg siger bare noget, jeg snakker bare. Snakker for at holde mig vågen. Snakker for underholdningens skyld. Selvom det måske ikke er særlig underholdende at se en eller anden underlig dude sætte og spille Minecraft, mens han bare snakker. Eller hun. Nej, jeg er en han. Overvej faktisk lidt, hvis jeg skal ned og mine eller sådan noget. Så lave en timelapse ud af det. Hvis jeg kan finde ud af det. Og jeg er blevet enig med mig selv. Jeg optager simpelthen bare. Jeg har lyst til at optage. Sygt meget faktisk. Så en halv time nu, cirka. Jeg trækker den lige så langt, som jeg kan. Ej, jeg hader det der. Det er måske ikke så fedt, nogle gange er det ikke så fedt, jeg facecam på, for så er det bare den her, så kan man se jer liv. Underlig udtryk, jeg laver, når det er, jeg sætter fejlblok, så undskyld, hvorfor? Ja. Og hvis det var, jeg ikke skulle i klub i aften, det er torsdag, det er tirsdag og torsdag, der skal i klub, eller skal ikke, men vil gerne. Hvis jeg ikke skulle det, så tror jeg, jeg havde brugt hele aften igen på at optage. Lige nu synes jeg faktisk, det svinger lidt med, hvornår jeg har lyst til at optage. I går, der havde jeg ikke rigtig lyst til at optage, men jeg fandt dog lysten til det og optog lidt alligevel. Jeg kan bare ikke huske, om det gik i vasken. Men ellers, hvis den ikke gik i vasken, så er den nok kommet op. Nej, vent lige. Det var den Minecraft, jeg optog på. Så nej, den er ikke gået vasket. Og den er selvfølgelig kommet op før den. Ej, gå nu væk altså. Jeg vil have den. Fuck. Men ja, ej, jeg rykker mig lige lidt mere ind til bordet. Okay. Jeg ved ikke rigtig, om jeg vil ned ad mine. Altså, jeg er faktisk stærkt brug for cobblestone. Nej, det der noget der. Ja, hvad hedder det? Ja, skal det lige have ind i en ovn. Her. Dejligt. Chokolade. Hvorfor skulle jeg til? Kul hedder det. Og jeg laver lige en. Jeg laver bare lige et par chester. Så tænkte jeg faktisk lidt, kælderen hernede, den kan jo sådan set godt være chestrum. Så har vi noget at bruge kælderen til nemlig. Den her, den bliver så bare til loot og sådan noget. Nej, ved du hvad, jeg vil faktisk gerne gå sådan her. Yes. Så har vi. Hvorfor troede jeg lige, at det ville falde ud af mit inventory? Det var det bedste. Okay. Og så ja. Så den her op, den smider vi bare lige mad i. Og ja, jeg spiller på peaceful igen, fordi at ja,
Når jeg sidder og bygger, så er jeg ikke så meget til. Der kommer creeper, så bomber ind i luften. Og jeg lavede måske rigtig dumt, men ja, det var det så også, men det er lige meget. Hvad er det mere kul der? Jeg har stadig mine træværktøjer og trætools. Det er tordner. Åh, ja, en dejlig tordendag. Det var ikke der. Nå, det var skuldersdag. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes selv, min stemme lyder bare rusten og lidt mærkeligt. Det er faktisk pænt belastende. Åh, ja. Jeg synes faktisk, vi har meget mad. Og måske, jeg har fået en idé. Og måske vil jeg lave en Iron Farm i spawn. Off-cam. Jeg ved ikke, om jeg gør det on-cam eller off-cam. Jeg tror lidt, jeg gør det off-cam. Hey, den her. Kunne jeg ikke gøre det? Den her, den kunne egentlig være til blokken. Vi skal lige have, vi skal lige have en kiste til træ også. Det ville være dejligt. Så får jeg det lavet lidt praktisk, den her video. Godt, så går jeg bare lige sådan der. Kan jeg ikke huske, hvor meget der skal til. Læg sådan her. Jo, der. Godt. Så har vi en til tre. Og vi smider det bare. Vi dropper det bare ind. Det er lige meget. Fence. Ja, det er også tre. Det er skilte sådan set også. Det er trærelaterede ting, når man så hellere siger. Fanden var det, når jeg tænkte på, jeg skulle lave en kiste mere. Men til, jo, til planter. Hvorfor gør den det der? Hallo? Nej, nu gør den ikke. Underligt. Jeg trykkede ikke der, hvor den tog det der rotten flesh der. Nej, nu gør den det igen. Nu skal vi se. Jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Det er måske fordi, jeg rammer mit mousepad. Jeg er genial. Det var fint. Fuck, men jeg troede lige, det var en creeper, der sprang i luften. Og så tænker jeg bare sådan, jamen, du har jo ikke engang sat fucking monster til. Nej, det er det, der skræmte mig. Vent. Ej, prøv lige vent. Jeg skal lige sætte kisten først. Plante ting. Ikke mere? Jo, plante, plante. Yes. Nej, det er ikke plante. Det er heller ikke plante. Så, vent, hvad er det? Det er gunpowder. Fedt. Godt. Godt. Jeg skal lige ud og tjekke noget. Fordi jeg mener faktisk, der kan gå ild i noget af det. Eller kanter. Det ved jeg ikke. Jeg mener bare, at jeg så et sted på et tidspunkt, hvor der kunne gå ild i huset, selvom det regnede. Det der træ, det skal ikke. Jeg ved ikke, om det kan lyne. Hvad er det? Jeg troede lige, de der to sætninger som mini-zombier. Jeg elsker det her træ her. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har ikke lyst til at hugge det ned, men det skal jeg på et tidspunkt. Nej, jeg fik ikke engang nogen saplings fra det der birch noget også. Det må vi overhente. Men først vil jeg lige smide crap i min chest. Nej, det, ja, det kan godt være dirt og crap, men... Jeg burde sådan set bare brænde dem her. Jeg får helt lyst til at mine. Men altså. Jeg ved ikke rigtig, om jeg
om jeg kan speed det op. Og hvis jeg begynder at mine, og jeg kan speed det op, så gør jeg det. Så sætter jeg noget musik henover. Som jeg selv har lavet, så jeg er sikker på, at jeg har, så jeg godt, så jeg ved, at jeg godt må bruge det. Det minder mig om, jeg har lagt en video ud med noget musik, der står der faktisk, at der er copyright-agtigt noget på. Men jeg har været inde og undersøge det, med det program, jeg bruger. Man må gerne dele det. Og når du siger dele, så mener jeg vel også upload til YouTube. Det er sådan, jeg definerer det. Og det er noget. Ej, der er bare alt muligt under. Fuck, man. Hvis jeg skulle speed op, hver gang jeg sad og minede sådan noget her, man. Så skulle jeg godt nok speed meget op i en video. Åh, fuck, man. Jeg glæder mig egentlig ikke rigtig til, at jeg skal til at klippe det der fra FBB. Fordi jeg ved ikke rigtig, om jeg kan det. Eller jo, det kan jeg godt. Det er lige meget. Nu sidder jeg faktisk bare og snakker til mig selv, for det tror det ikke er lidt uinteressant for jer, der ser med. At, nej, okay, han har lavet to videoer. En, der var sådan, nej. Ja, det. Nej, I kommer bagom Chillhunter Red MX kanal og de bagom videoerne. Jeg sidder og redigerer med Windows Movie Maker. Jeg har selv lavet min intro. Jeg kan godt lide min intro. Jeg har selv lavet musikken til min intro. Jeg lægger nogle gange musik op på min kanal. Ude i intro. Og jeg sidder og filmer med OBS. Og jeg bruger Music Maker Jam til at lave musik. Så færdig. Sluk videoen. Boop. Nej. Slukker ikke videoen nu. Ved ikke. Altså det her, det er meget lyst for mig. Når jeg står hernede og miner, men er det mørkt på YouTube? Det må, hvis I synes det er mørkt, så skriv det i kommentaren. Ja. Skriv det i beskrivelsen, det har jeg sagt i nogle videoer. Jamen så skriv en kommentar i beskrivelsen. Og sådan, what? Jeg ved faktisk ikke, om man kan høre på mig, at jeg bliver mere glad for at optage. Og sådan. Altså, der var på et tidspunkt, der lavede jeg nogle videoer. Selvom jeg ikke har lyst til det, fordi at jeg... Det der, det må bare ikke ske. Ja, det er kedeligt. Monster kedeligt at se mig hak. Sådan her med hænderne, hvis der er mere under den, så bliver jeg sur. Please, krydse fingre, please, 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 ikke mere. Åh, godt. Nu kan jeg slappe af mit hoved. Men vent, hvordan kommer jeg nu op? Åh, jeg havde en god bestemt. Godt. Jeg gider ikke til at smadre alt det der med hånden i hvert fald. Det var det. Hvad? Wow. Det er dødt. Hvorfor tog jeg ikke bare det? Så er vi helt ærligt. Hvorfor fejler jeg så meget lige nu? Det er belastende. Jeg vil gerne have det. Hey, hvad fuck er det noget slot? Nej, det er svampe. Fuck! Squids! De ser dumme ud! De ser dumme ud normalt, men det her, det slår fandme alt. Okay, måske ikke lige sådan realism-agtig texture pack. Der ser de endnu dummere ud. Dø endnu matter, man! Hvor er det sindssygt! Åh, hvor godt! Hvad? Okay, jeg skal lige have et ordentligt billede af det. Sådan der. ja. Okay. Jeg burde seriøst tage et screenshot af det. Kom, squiddy, squiddy, squiddy. Okay. Squid. Hvordan tager man screenshots to? Ja. Nemlig. Hej. Tag et screenshot af en squid. Og jeg siger ikke hvad jeg tænker med det. Eller det ved I nok.
Wow, det var noget dumt at sige, fordi I ved det allerede. Eller, det ved I sådan set ikke. Hvis det er, jeg kan sætte ind. Ej. Nu sidder jeg igen og snakker til mig selv jo. Men altså, det jeg tænker på det her tidspunkt, jeg optager videoen. Der tænker jeg, eller der tænkte jeg, at jeg ville smide et billede ind, et billede ind af den her squid, hvor jeg zoomede ind på den derby øjne. Nu er vi fremme. Det tog så også sin tid. Kommer lige til at tænke på en ting. Den her video, den tager monster lang tid om at uploade. Fordi den er faktisk rimelig lang. Jeg vil lige se, hvor lang den er efter. Nå, ikke mere. Nå, det er standard. Den er kun 30 minutter. Eller det er den så ikke engang. Lidt under 25 minutter cirka. Det er standard, mand. Den bliver cirka 3 kvarter. Det var jo ikke det her træ, jeg ville have. Fælder det alligevel. Virker det der? Det virker! Vent, hvad? What? Lol! Fuck, hvor nice. Kan man også gøre det med... Det var dumt, jeg brugte den der blok der. Hvordan kan det være, at du kan gøre det med træ? Det er da underligt. Prøv lige igen. Løj. Det var da godt nok underligt, det der. Er der droppet? Hvordan kan det være, at den droppede sådan særligt? Ja vel. Kom her. Sæbling, sæbling, kan jeg tage. Kan ikke få noget snak. Hey, igen. Jeg gjorde det igen. Virkelig weird. Åh, jeg har lyst til is. Jeg har faktisk is stående i fryseren. Ko! Skræmmer jeg ikke. Kom her, ko. Jeg jagter dig. Jeg vil eje dig med mit svær. Hallo. Ej, døde du? Ej, du... Den der joke, den er jo ved at gammel. Jeg synes, jeg har brugt den rimelig tit egentlig. Oh my god. LOL. LOL. Kan man stadig smadre blocks med svær i survival? Åbenbart. Pakker vi lige hurtigt her. Ah! Der var halvlangt ned. En cave! Haha. Okay, der er faktisk en cave. Oh my god. Hvad var det? Lige en dig, der var nogle edderkoppeben. What? Og jeg kan faktisk godt lide træ. Det står sådan lidt i vejen. Sådan det dækker lidt for det. Åh, dejlige ting. Oh shit. Weed. Weed, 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 weed. Bæh, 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 bæh. Fuck, det ser. Det der. Det er grimt.
Og den er stadig ikke vokset, mand. Hvad sker der? Jeg tror, det er den eneste, der ikke er vokset endnu. Det var sådan, what? Ja, kastede lige op. Den, wait, what? Og vi har det gjort det lang tid med, at det plasker, når du smider det i. Eller er det også... Vent, hvad? Det er underligt. Det har jeg ikke lagt mærke til før. Ah, ja. Så er vi tilbage i huset. Det dejlige hus. House of Fame. Ja. Okay, vi laver lige en pickaxe. Nu er der sikkert baggrundsstøj igen, fordi der er en, der sidder og leger. Og vi laver bare lige et sværd. Skal vi lave? Ja, vi laver også en skovl. Og nu gik der en dør. Altså ikke i spil, men... Helt seriøst, vi skal have en kiste med. Vi laver en kiste med. Eller mange kister med. Og undskyld, at døren gik op. Der er en, der godt kan lide at genere mig, når jeg laver kister. Jeg har også lavet en Boat Simulator video. Og der blev den ved med at rende ind foran, så vi har dækket kagen. Du kan godt gå. Tak. Se igen. Altid når jeg laver videoer. Er du sød at lukke døren igen, Zacharias? Ja. Det er fordi, at det... 2 sekunder. Ja. Du kan ikke bare ikke lige tage noget op, fordi vi har nemlig en kage, og du kan ikke bare spise kage i forvejen. Jeg fandt også en kage. Ja, han snakker lidt meget, ham der. Det må jeg lige bære over, men. Men ja, jeg vil egentlig, alle de her blokke her, Vi laver en kist til dirt for sig selv og jord, gravel og sand. Men ellers alle... Nej, vi tager dirt her i først og sådan. Gravel, godt. Så alle andre blocks, bortset lige fra 3, det kommer her i. Godt. Og så vil jeg faktisk ned og mine lidt, tænker jeg lidt. Ja, det er madkisten. Den er plantekisten. Det er trækisten. Yes. Og jeg vil... Jeg har ikke noget cobblestone. Jeg har kun et stykke cobblestone. Jeg vil nemlig helst bruge cobblestone pickaxe her. Nu, når jeg ikke har så mange ressourcer. Men jeg hakker lige lidt cobblestone hurtigt. Bare sådan hurtigt. Ja, jeg sagde jo, det gik hurtigt. Det gik rigtig hurtigt. Var det ikke bare dejligt, min ven? Wow, jeg er mig. Jeg elsker at være mig. Oh my god, man. Hvad skete der lige for det der? Godt. Så skal vi have fundet et sted, hvor vi laver en mine. Og ja.
Jeg vil prøve at se, om jeg kan speede det op, mens jeg miner. Men det er det faktisk et godt sted. Lige nu der starter jeg bare lige på det. På min. To sekunder. Og jeg tager lige KMA. Eller nej, hvad? Jeg tager ikke KMA. Og så speeder vi det op nu. Ja, så er vi tilbage. Og ja, jeg fik ikke mine det helt store. Men ja. Min pickaxe gik i stykker. Jeg ville også bare hurtigt lige få en cobblestone. Men jeg vil faktisk også til at sige, at det var alt for denne gang. Og jeg var glad for, at I gad at se med, hvis I gad det. Og ja, tak for denne gang. Tror jeg. Jeg ved det. Og det var faktisk alt, hvad jeg havde til jer i dag. Og jeg håber, vi ses i en kommende video. Hej hej.